Hej YouTube, vi er tilbage. Den her gang kun mig og Andreas. Og grunden til, at der er nogle af tingene, der ikke ligner det samme som før. Serveren var åbenbart lige lidt fucked 2-3 gange. Så vi har ikke kælderen og sådan mere, men det var også en god idé, fordi det var egentlig ikke særlig god, hvad folk skulle bruge den til alligevel. Måske lade band. Men mig og Andreas, skulle vi gå ned og mine? Ja, lige når jeg er færdig her. Så har vi planer om at gå ned ad mine, og han vil være kartoffelfarmer. Kartoffeljern. Jeg skulle godt med noget kartofler. Hoe. Så bare lige det, jeg ikke har en hoe mere. Oh my god. Var det ikke en jernhue? Jo, men den løber også forholdsvis hurtigt ud. Shit. Så skal vi ned og finde nogle diamonds, fordi det har vi egentlig ikke så mange af, som vi burde have. Det er kun stak. Ja, kun én. Men skal vi gå ned? Ja. Let's mine. Måske skulle du lige tømme din ryg, hvis du har meget på dig. Jeg tager altså noget mad med dernede. Det kunne være en god idé. Fakler. Fakler og mad. Men hvor er der kul henne? Jeg har vist nogle i mit inventory. Jo. 2 stak. Kan du så ikke komme herop med det? Jo. Der var lidt kul der, og så tager jeg også noget træ med derned. Og så var der 4 fakler, og så mad. Jeg tager sgu de her kartofler med. Jeg skal gå. Okay, lidt, sagde du. Jeg kommer nu. Let's mine. Det her, det kan jeg godt sige. Velkommen til mine, John. Hvad? Ja, det gider jeg ikke. Jeg har fucking mange plus 9. Hey, hvor er den mine nedad, Andreas? Hvad? Stoppede den bare her? Gik den ikke længere ned? Nej, den er... Nej, det gjorde den ikke. Let's mine. Hvis du er med mig. Jeg går ned i den der forladt mine. Der kan man finde sådan godt stof. Oh my god. I hvert fald noget. Oh shit. Hvor blev du af? Ja. Okay, jeg skal bare lige gøre noget. Det bliver kun den her video, Andreas, og så skal jeg lave noget andet. Men det er stadig godt nå lidt. Når jeg også mit headset det her ødelagt mit øre, mand. Det er pres. Når man går med briller, så gør det for godt, hvis du har headset på. Det er 2-3 timer. Hvad vil du lave imens? Jeg laver noget andet. Det finder jeg nok ud af. Er du også i gang med at mine? Så kommer jeg hen til dig. Bogstaveligt talt. Og hun er det her. Nå. Kom lidt til bedre. Okay. Der var der simpelthen lave. Ja, for satan. I don't like lava. I don't like. Der er jo rigtig mange, der hvis den lave... Det her er der ikke noget. Altså i den her side. Redstone. Der kommer en af mine venner. Hvad mener du med det? Pusher? Hvad? Hvad er det pusher? Nej, det var bare Jonas, der kom. Gul! Du har en sær kærlighed for guld, mand. Eller hvad sagde du?
hvor han ser kærlighed for guld. Og mig, ja. Hvor lang tid er det tilbage? 3 minutter, cirka. 5. 3 cirka. Shit, jeg troede lidt. Det var bare sådan et hul, så troede jeg, der var lavet. Okay, det var der så også der og der. Skal jeg beskytte den her vej? Okay, så kommer jeg her. I can't see you, man. Det var sådan lidt kul og sådan lidt lava. Jeg synes, det er en ret lille mine. I forhold til, hvad de plejer at være, altså. Den var kunne være sgu. Ikke. Og hun, nu går du hen, mand. Jeg kan ikke holde styr på dig. Du løber hele tiden. Jeg løber bare i rundkreds hele tiden. Det kan nok find out. Can't. Ha! Crow. Det skal vi bruge med de her cave systems. Jeg tror, vi skal til at stoppe på den vej. Ja. Men så siger vi... jeg tager lige det her jern. Så siger vi bye bye YouTube, og Andreas kommer lige herover til mig. Så vi kan slutte sammen som et team. Hej YouTube. Sådan.